Bornholms regnskov er mange millioner år gamle og nogle af verdens ældste. Over de sidste 30 år er næsten en tredjedel af skoven forsvundet. I Reddorangesangen mener vi, det er vigtigt at sikre en fremtid, hvor der er skov til alle. Bæredygtig skovbrug, der både tager hensyn til mennesker, til dyr og naturbevarelse, mener vi er en vigtig del af den løsning. Derfor støtter vi op omkring FSC.